Hej derude alle sammen. Mit navn det er Mo, og jeg håber I har haft en rigtig dejlig jul og fået en masse gode gaver, spist en masse god mad. Vi er som sagt på vej ind mod nytår 2015, og i den anledning har jeg lavet en lille sang til jer. Den hedder Året der gik 2014, og jeg har glædet mig rigtig meget til at lave den her video, og jeg håber I får et rigtig godt nytår. Det lyder sådan her, jo. Okay, hør hvad jeg siger. 2014, det her det året der gik, skrevet ned på papir. Lad os se på hvad der skete, som vi alle har glemt, før vi alle hopper ind i 2015. Starter med at give den op for vores naboland. Det var de røde, gule, sorte der gik hen og vandt VM. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0. Og Brasilien de fik et mål, ja der var målfest. Brasilianerne blev sendt hjem, det samme til finalen. Argentina kom igen. Nu er jeg ikke sart, men det er da temmelig rart, at familien Danmark har fået en national ret. Ja, oven i det har vi også fået en stor moské. Big ups for dem der fik det til at ske. Og de danske soldater sendt hjem fra Afghanistan. Velkommen tilbage til jeres fædreland. I 2014 har vi haft et snæver syn af hver god skik og god med en printer i byen. Vi husker ham der printermanden, der fik hele landet til at se hvad en fucking printer kan. Jeg kender 3 pakistaner med store planer, der så til at stå frem med de danske faner. Mens DF fodrer der med frikadeller. Landets største parti, men fanden er det der stemmer. Flere skoletimer, endnu færre lærere der smiler. Flere politikere der kører rundt i store biler. Det skete endelig en helt ny skolereform. Jeg nominerer Antorini til at være klassens klovn. Lad os tale om nomineringer og hælde over hovedet. En stor spand med isterninger. Danmark repræsenterer Melodi Grand Prix. Vinderen Conchita Wurst var sgu nasty. Oscar fik erklæret sin dom. Dræbte kæresten, troede det var en røver der kom. Så er der Ebola, der hæver hele Vestafrika. Jeg bliver til Gud om at det virkelig må stoppe en dag. Vi husker den her mand, der var vores barndom værd. Willy Fred Robin, du var en mand af ære. Og Lars Løkke, han køber sgu dyrt tøj. Gæt hvem der betaler, det er den danske højre fløj. I 2015 er der valgkamp hver 4. år, du ved det standard. Og der skal stemmes på en flok cigøjner. Fra venstre til højre, alt sammen er løgner. Men så bliver det mere Putin. Han skulle efter sine have lavet ravlyden på en ø i Ukraine. Og med islamisk stat ender det galt. Tunker pumper sig i klummen, mens det ender fatalt. Yeah, anyways jeg takker af for nu. Takker til min dreng, takker fucking hele mit crew. Takker til mine tøser, til alle dem jeg har kendt. Alle de små perker, dreng, ikke en eneste glem. Tak til Rap Kings, til Almegårds Kaserne, til Roskilde Festival, hvor var det hjerne. Til alle mine kollegaer og til mine klassekammerater. Jeg ønsker jer et godt nytår. Vi ses når 2015 det starter. Peace!